Vi kommer til at gennemgå en præsentation, vi har lavet, Peter og jeg, omkring det her forsvars- og cybersikkerhedsaktier og sektoren generelt. Den kan man downloade allerede, hvis man går op i højre hjørne ind under filer, så kan man downloade den i PDF-format. Både til brug nu, hvis man gerne vil have tallet lidt tættere på, og også bagefter, hvis man gerne lige vil genbesøge præsentationen. I præsentationen der vil også være nogle links ind til de investeringstemaer, vi taler om, så altså forsvarsaktier og cybersikkerhed. Man kan også bare gå ind på Saxo Investor eller Saxo Trader Go og finde temaerne der, hvis man gerne bagefter vil se lidt nærmere på de individuelle aktier inden for det her. Så kan man stille spørgsmål også over i højre side, og der tænker jeg, hvis vi har tid i slutningen af præsentationen her, så vælger vi et par stykker ud, men der er man i hvert fald meget velkommen til at skrive de spørgsmål, man nu kan have. Så kan vi dykke lidt ned i dem også. Ellers er der selvfølgelig den her store disclaimer, som vi skal vise, og det er jo fordi, at vi kommer til at tale en del om naturligt nok de her to sektorer. Vi kommer til at tale om individuelle selskaber og deres udvikling i de her to sektorer. Og der skal man selvfølgelig vide, at bare for sådan at understrege det, at selvom vi taler godt og ondt om forskellige virksomheder, så er der ikke noget af det, der må opfattes som en anbefaling. Så hvis det lyder meget tiltalende eller det modsatte at investere i de her selskaber, så skal man altså lige huske selv at gå ind og kigge ordentligt på de her virksomheder, de her aktier, før man eventuelt lægger en investering i dem. Så det er i hvert fald vigtigt lige at understrege. Men det tror jeg lige var det. Nu kan vi starte stille og roligt op. Jeg hedder Oscar Bernhardsen og er investeringsstrateg her for vores danske marked i Saxo Bank. Og med mig har jeg Peter Garnry. Velkommen til, Peter. Mange tak, Oscar. Så du er jo vores sådan øverste analyschef for vores globale strategy team, også stadig meget fokuseret og ordnet ansvarlig for aktieanalyse. Så jeg tænker, vi kommer til at køre lidt som vi plejer at gøre, Peter, hvor vi tager det lidt som et samtaleformat, hvor vi ligesom dykker lidt ned i, som vi også siger i vores invitation, i forsvarssektoren og også i cybersikkerhed. Og jeg synes egentlig sådan på det første slide her forklarer meget væsentligt, hvorfor vi gerne vil tale om de her to sektorer, fordi det har været sådan lidt, altså jeg synes også, det er vigtigt at understrege, altså at krig er jo en forfærdelig ting. Våben bruges til nogle helt forfærdelige egenskaber rundt omkring i verden, og vi hører meget om det i nyhederne. Og det er også noget, vi sådan skal vende til allersidst med sådan det etiske og moralske i de her sektorer, hvordan man egentlig skal, eller bør, kan overveje de her ting. Men hvis man kigger på performance i år, og jeg vil sige, det der er hovedgrunden til, hvorfor vi skal tale om den i dag, så er det, man kan se, det er de her forskellige temakurve, vi har liggende inde på vores platform med både grøn energi og forsvarsaktier og cybersikkerhed osv. Så kan man altså se, at cybersikkerhed er en af de bedst performende sektorer i år. Og forsvar, den der hedder defense herinde, jo også er en af dem, der ligger i den øverste top. Så det synes jeg ligesom er belæg for, at vi skal vende det her i dag. Og hovedgrunden til at kigge på, jamen kan det her fortsætte? Hvad er der egentlig af fremtidsudsigter inden for de her sektorer, og hvad skal man være opmærksom på som investor? Og Oscar, det er måske også vigtigt lige at nævne, at det der er sjovt ved forsvarsindustrien, ikke så meget cybersecurity, men forsvarsindustrien, det er jo, at det har været sådan en industri, der har været bandlyst af institutionelle investorer, fordi det ikke leder op til ESG-mandater, men der er jo en voldsom diskussion i pensionskasser og forsikringsselskaber osv. omkring, om man egentlig rent faktisk godt kan argumentere for at putte forsvarsindustrien under ESG, fordi det faktisk er en relativt understøttende faktor for at have et samfund og et demokrati og sådan nogle ting. Og det er jo lige en af de diskussioner, der er kommet op efter Ukraine-krigen, og et af de argumenter, pensionskasserne bruger for ligesom at få eksponering til den her industri. Jeg synes bare, det er meget interessant lige at hæfte sig ved. Meget. Altså det er det, der er blevet ændret klart syn på at om det her ikke nødvendigvis er skidt, som det har været lang tid før. Der er også en anden side af historien. Men jeg synes sådan, hvis vi lige kigger på, hvor stort markedet er, bare lige for at sige, hvad er det for en størrelse, vi taler om, så er det jo nogle ekstremt store beløb, der bliver brugt på
militær på forsvaret globalt, og det er også et stigende beløb. Det her det er justeret for inflation, så altså man kan godt sammenligne de her tal helt tilbage fra den kolde krig, der løb frem til slut 90'erne, hvor vi ligesom så en afmatning i det globale forbrug, så er det faktisk accelereret fra årtusindskiftet. Og så her i de senere år er det igen accelereret yderligere. Så altså, vi er oppe på en størrelsesorden, der hedder 2.000 milliarder dollar om året i global forsvarsforbrug. Og det er altså hvert år, at det her bliver brugt. Og der er jo selvfølgelig en del virksomheder, der slås om at skulle levere de her forskellige ydelser, hvad end det er materiel eller det er andre ting, man bruger i militæret, så det er i hvert fald bare for at understrege, at det er et kæmpestort marked, og det er også et voksende marked, og har været det i et godt stykke tid. Og så er det her, Peter, det kan du måske også tage lidt med ind til, men der har ligesom været en tendens til, at det ikke er hele verden, der har fulgt med, når det gælder at leve op til de forsvarsbudgetter, der er blevet aftalt i NATO. Så vi har i hvert fald især set en tendens til, frem til den her Rusland-Ukraine-krig, at det har været amerikanerne, det har været mange asiatiske lande, det har været mellemøstiske lande, som virkelig har trykket deres forsvarsbudgetter op. Og der kan man se her på grafen til venstre, hvis man tager militær forsvarsforbrug sammenlignet med bruttonationalproduktet i EU, så lå det rigtig højt tilbage i 60'erne, men har ja, nærmest været en vej faldende hele vejen ned til hvor vi er nu. Og der ved jeg, Peter, kan du knytte et par ord til det, den tendens der? Fordi der virker det også som om, at der sker nogle ting nu, som ligesom sætter Europa på en ny spillebane, hvis man kan sige det sådan, inden for det her. Men jeg tror, man kan vel roligt sige, at det er den her graf og den virkelighed, der har været i Europa, der ligesom var afsættet for Donald Trump-administrationens meget store klage mod Europa. Altså, de følte jo rent faktisk, at Europa havde snyltet på den amerikanske militærparaply, som man kalder det, the military umbrella, og at det skulle stoppe med det samme. Fordi vi har jo faktisk et mål i NATO om at bruge 2% af vores BNP, og som man kan se her, så siden den kolde krig, der har vi jo været langt væk fra det i Europa, og så har vi jo prøvet med diverse forskellige undskyldninger, ja, men vi har brugt mere penge på forebyggende arbejde og nødhjælp og sådan noget, og det kunne måske retfærdiggøre nogle ting og sådan noget, men man må bare sige, at vi er blevet indhentet af virkeligheden, og specielt den geopolitiske og sikkerhedspolitiske situation er jo markant anderledes nu med Rusland, jo, som helt tydeligvis ikke er en nabo, der går stille ved dørene, så vi har travlt, og en af de her ting, som vi har committet os til, det er jo, at vi gerne vil op på de her 2%, og jeg tror, at du har også et citat om lidt fra Mette Frederiksen, vi vil gerne gå videre, og det vi så kan se også i år, det er jo, at vi har jo faktisk forpligtet os i EU til at hjælpe med at levere 1 million ammunitionsstykker til Ukraine, og vi har faktisk kun kunne levere 30% på det, vi havde lovet dem. Så det, man har gjort her for nylig, og jeg tror, det er blevet gennemført for en måned siden i EU, det er den her ASAP-lovgivning, som står for Support of Ammunition Production. Og det er simpelthen en fast-track-lovgivning, som gør det muligt for våbenproducenter. Og hvis man har en, hvis man ligesom kan skitsere en plan for, at jeg kan producere 1 million, eller ikke en million, undskyld, x antal projektiler eller granater, eller hvad det er, mere simpel ammunition, jamen så kan man få finansiering fra EU til at få den her produktion hurtigt opkørt, så i stedet for, at man skal gå ned i banken og fremlægge planer og sådan noget, så kan man ligesom bruge EU som en løftestang, så det går hurtigt. Så der sker rigtig, rigtig, rigtig mange ting i EU lige nu på det her punkt her. Ja, og stor politisk velvilje er jo også værd at tage med, når man skal investere i virksomhederne, at der rent faktisk kommer nogle økonomiske incitamenter til det her. Men hvis man lige tager sådan bredt på tværs af NATO-landene, hvem der egentlig lever op til de her forsvarsbudgetter, der hvis man går tilbage til 2014, altså så var der jamen, så godt som ingen, der levede op til det. Der var UK, som så ja, ikke en del af EU længere selvfølgelig, men stadig er NATO, de ligger lige over de 2%, men ellers så havde vi kun USA og Grækenland, der led op til de her krav. Alle andre EU-lande, eller NATO-lande, led simpelthen ikke op til det aftalte. Og der kan man se, at hvis man nu tager Danmark, der lå vi jo også jamen, i den nederste del af hvem der ikke opfyldte de her forskellige krav. Og selvom
man siger, der er sket lidt fra 2014 og op til hvad der er forventet i 2022, så er der stadig et stykke vej til den her grænse på 2%. Det man så naturligt kan se, det er lande som Polen, Litauen, Estland og så videre, at de har været rigtig hurtige til at sætte deres forsvarsbudget op, og det, ja, det giver jo god mening, fordi de ligger meget tæt på den russiske grænse, så derfor så ser man en lidt højere opjustering der. Men det her, det er i hvert fald noget af det, som er meget væsentligt, især for mange af de europæiske forsvarsvirksomheder, det er, at vi har sakket gevaldigt bagud, og selvom vi har set en stor vækstudvikling frem til, hvad der forventede, eller hvad der var her i 2022, også hvad der forventede i 2023, så er vi stadigvæk et stykke vej for den grænse, der er blevet aftalt. Og det er lidt det her med Danmark som eksempel. Altså, der har man sagt nu, jamen forsvarsbudgettet, det skal udgøre 2% af BNP i 2030. Altså det er sådan en graduel opjustering frem til 2030, så vi stille og roligt skal nå op på det her niveau. Men det er også meget klart, at hvis man hører fra Stoltenberg, deres chef for NATO og NATO-landene, at det her, det er altså en minimumgrænse. Så det, man skal heller ikke tro, at bare fordi at det nye nu hedder, nu skal vi faktisk leve op til vores forpligtelse, så gør de også meget klart, at det her, det er et gulv og ikke et loft. Så derfor så kunne man sagtens forestille sig, at man ligesom med Grækenland, og nogle af de andre lande ligger væsentligt over deres 2%-grænse, så kunne det også sagtens være, at der er flere af de andre europæiske lande og NATO-lande generelt, der også kommer til at se den her udvikling, som ikke bare sker nu, altså her 2023-2024, men bliver et lidt mere langt sejt træk, der kommer til at vare de næste 10 års tid, hvis ikke længere. Så det er jo også sådan en generel tendens, der, hvis man er en militærvirksomhed, forsvarsvirksomhed, specielt europæiske, men så er det jo positivt for deres forretninger, der ligesom er et efterslæb, der skal gøres op for det næste stykke tid. Og der kan man allerede se nu her, det er den graf, vi startede med, som så bare er opdateret til 2022-tal. Der kan man se, jamen det er begyndt at accelerere allerede nu, og det er især de europæiske lande, der begynder at sætte deres forsvarsbudget op. Så det er det her med, at vi har været i sådan en stødvist accelererende globalt forsvarsbudget, også renset for inflation, der har været opadgående. Men nu ser man ligesom den næste vækstbølge, som primært er drevet meget af de europæiske lande, der virkelig skal til at trække her. Og det kan man også se, jamen, hvem er det, der bruger penge på forsvaret? Altså hvis man ser sådan i kroner og øre eller dollars og cents, så er det stadigvæk USA, der er den suverænt største køber af militærudstyr. De laver meget af det selv, importerer også fra andre lande, men det er stadigvæk den helt store krigsmaskine, hvis man kigger på mange penge, der bliver brugt. Så har vi Kina, Rusland, Indien, Saudi-Arabien efterfølgende. Men hvis man kigger på, hvor der virkelig sker en vækst i forbruget, jamen, så er det i Kina, det er i Indien, og så er det de europæiske lande. Så hvis man kigger her på, hvad der er sket fra 13 til 22, så er det sådan nogle lande som Tyskland, det er Sydkorea, det er Australien, Canada, Spanien, Polen, Holland osv. Altså flere af de her NATO-spillere, som måske har sagt en lille smule bagud, der er kommet et andet trusselsbillede nu, så er det der, vi ser det er sådan relativt store skift i hvordan prioriteringen er, hvor ja, USA er stadigvæk en kæmpe, kæmpe spiller på forbruget her, men det vokser sig ikke lige så meget, som du ser i mange af de andre lande. Og det er også lidt samme konklusion her, hvis du kigger på, jamen, hvem der rent faktisk producerer og eksporterer våben, jamen, så er det USA i toppen også her, men du har også europæiske lande, Frankrig, Tyskland, Italien, UK, Spanien osv., som faktisk ligger ret højt på listen over at være eksportører. Og hvis man kigger på importen, lidt samme historie. Det er Europa, der sakker bagefter. Det er dem, der ligesom skal tage deres forbrug op. Så kan man også se, jamen, i et stykke tid, hvor det har været Asien, Mellemøsten, der virkelig har været en stor del af importen af forsvarsprodukter, så begynder Europa virkelig at trække fra. Når man kigger sådan i den lidt mere moderne tid fra 2018 til 2022, sammenlignet med 2013 til 2017. Så vi får den her accelererende udvikling nu på grund af krigen i Ukraine, men som du sagde før, Peter, så det her er ikke fuldstændig nyt. Altså det kom allerede tilbage fra da Trump var præsident, at landene de skal altså til
at skille op i deres forbrug og commit til det, der er blevet lovet. Så derfor så man allerede den her bevægelse fra den europæiske side allerede en smule før det her. En sidste ting, jeg synes, der er værd at nævne, som også kan være positivt for europæiske og vestlige forsvarsproducenter, det er Rusland, som man også kunne sige tidligere, er en, hvad kan man sige, en stor producent af våben og forsvarsudstyr, og det har de også derfor været en stor eksportør af det. Og der kan man se, at hvis man kigger i perioden, hvis man tager fra 13 til 17 sammenlignet med 18 til 22, der falder deres globale eksportandel faktisk ret markant. Og hvis man dykker ned i den her rapport, det er så ikke mest lejlighed her, men der siger de også, at efter krigen i Ukraine, jamen, så er deres andel blevet meget, meget mindre. Det er selvfølgelig måske, fordi de selv skal bruge deres udstyr, kunne man forestille sig. Men så er det nok også, fordi man bare ser de lande, de har solgt til, det har blandt andet været Indien, Kina og Egypten, at de måske holder sig lidt fra at købe udstyr fra Rusland direkte, og måske i stedet foretrækker nogle af de vestlige lande, også europæiske lande. Så det er også endnu en medvind. En ting er, at de europæiske lande skal sætte deres budgetter op, men du får altså også nogle af de andre lande, der normalt køber fra Rusland, de er mere interesserede i at kigge på, hvad er det NATO-landene sælger, og lægge deres budgetter der i stedet. Helt kort, det her det er også bare sådan for at bekræfte igen, hvor er det, vi ser den store udvikling, og det er sjovt nok, ikke sjovt nok, men det er i østeuropæiske lande, hvis man kigger på den kortsigtede udvikling for 2021-2022, hvad er det, du virkelig ser nogle store skift i forsvarsbudgetterne, jamen, så er det i Europa, især de østeuropæiske lande. Og hvis man så kigger den, der hedder Central Asia, også lidt værd at bemærke, det er alle landene omkring Rusland, så Azerbaijan, forskellige lande, der ligger lige øst for Rusland, jamen der deres forbrug stiger eller falder markant, og det handler nok også om, at Ruslands egen krigsmaskine bliver brugt derhjemme. Men der kan man så se, altså både i Central- og Vesteuropa og i Østeuropa, der sker nogle store skift i øjeblikket. Den her lidt mere et overblik over, hvor konflikterne er. Det er ikke, fordi det er nogen stor overraskelse. Det overrasker mig egentlig over, hvor mange konflikter der er globalt. Man hører jo mest om Ukraine og selvfølgelig Israel og Palæstina, der ikke er med på det her kort, fordi det er fra 2022. Men vi har også rigtig mange andre konflikter rundt omkring i verden af større eller mindre karakter. Burma blandt andet, vi har rundt omkring i Afrika. Men det fylder ikke særlig meget i debatten, og det fylder heller ikke særlig meget i forsvarsbudgetterne. Så der, hvor du virkelig kan se, selvom der er mange konflikter i Afrika, så bliver der ikke brugt særlig mange penge på at føre de her ting. Men nu, når krigen er rykket meget tæt på os her i Europa, jamen, så er det igen naturligt, at det er der, man ser et rigtig stort skift. Jeg ved ikke, Peter, har du lidt at tilføje? Det er jo lidt de samme konklusioner, vi kører med her, ikke? Men altså, den en af de sidste grafer, jeg vil tage, inden vi kan kigge på nogle mere enkelte aktier, det er trenden, hvis man kigger sådan import, eksport og overførsel af våben generelt, altså de her major arms, lidt større karakter militær udstyr, jamen så er vi ikke helt på toppen af, hvor vi var i den kolde krig i 70'erne, men der er ligesom en klar tendens, at vi har set siden 0'erne, som man også kunne se på forsvarsbudgetterne, så er de begyndt at tække op. Og hvis man kigger her for 2022, så er vi faktisk ramt det højeste niveau af antal våben, der bliver overført mellem lande siden 80'erne. Så der er noget, der tyder på, at det er en anden generel tendens, der har kørt et stykke tid, men som kommer til at fortsætte, hvor der vil være en stor handel af militært udstyr på tværs af landene, og vi måske endda kan, hvis uroen fortsætter rundt omkring i verden, at vi måske kommer op og rammer en ny top for, hvad vi havde tilbage i 70'erne. Jeg ved ikke, om du kan tage lidt af den her, Peter. Det er jo, hvor vi ligesom driver ud på de enkelte selskaber, hvor du jo også kender en del af dem, ved jeg, ikke? Men altså, der er jo en del forsvarsvirksomheder, hvor man også kan se, der har været ret stor vækst. Ja, jeg tror, at man skal holde sig for øje, at den bevægelse, vi har set i forsvarsindustrien lige nu, der er det jo, hvis man kigger på den marginale ændring, der sker lige nu i forsvarssalg, og omsætning, så er det jo primært de europæiske producenter, man kan sige,
EU har jo været meget, og det er også det mange af dem, du har markeret her med gult, og det kommer vi også til at vise på en af vores grafikker her lige om lidt, at det faktisk også er det er de europæiske forsvarsaktier, som har kørt op, op med stigende aktiekurser, og ikke så meget de amerikanske. Meget af den amerikanske våbenindustri er sat op til, man kan sige, ting, som er meget anderledes end det, der bliver brugt lige her på en kort bane i krigen i Ukraine. Det er meget mere komplekse high-end NATO-systemer, og det er en lidt mere simpel krigsførsel, der foregår i Ukraine. Og så har man i EU været meget, meget specifik omkring, at det er Europe first. Altså, man har en europæisk forsvarsindustri, som basalt set er, altså hvis man skal bruge EU's politikernes eget og industriens eget talesprog, så siger man jo, at den europæiske forsvarsindustri, i hvert fald i forhold til produktionskapacitet, er til grin. Og vi har jo også haft en rapport ud for nylig her i Danmark, at Danmarks eliteenhed og største brigade, som skal stå for dansk forsvar, basalt set ikke kan komme op og stå med et ordentligt slagkraftigt udtryk før om mange år. Måske 5-10 år. Så der er rigtig, rigtig mange ting, der halter i Europa. Så det er der, man skal kigge efter, når man kigger på de store ændringer. Både nu, men også fremadrettet. Det er også det, du har markeret, også kom med gult. Altså, der skal virkelig ske noget i Europa. Det er også det der, Peter. De her tal, det er faktisk frem til 21, hvor du allerede så den her vækstbølge. Hvis nu vi tager Leonardo, den der også er skrevet her som italiensk producent, du også har lidt flere tal på senere, men altså, så så du allerede fra 20 til 21 en vækst på 18%, hvor de kom op på en omsætning på lige under 14 milliarder dollar. Den er altså i 23 forventet til 17, så altså det er igen, du har set det der endnu større skifte efterfølgende på noget, der allerede var i gang. Rheinmetall, der jo laver, den har du også med tanks og forskellige mandskabspanserede køretøjer. Der så du faktisk et lille fald frem til 21, men de har altså forventet at have dobblet omsætningen her i 23 sammenlignet med, hvad det var i 21. Så også virkelig sket nogle store skift her de sidste par år. Jeg tror også, at der er en, der har spurgt man kan stille spørgsmål jo, det er jo vigtigt. Ja. Der spørger ligesom, man kan sige, opdele forsvarsselskaber i to kategorier, altså ligesom dem, der sælger håndvåben til civil formål, og så ligesom våben til mere militær formål. Jo, det kan man sagtens, men jeg tror, at man, som Oscar også har eksemplificeret her med en masse tabeller og grafer, der hvor dollarsne og eurosne de er, det er altså i mere hardcore militær forbrug, og det er der bevægelsen kommer til at være. Så det er helt klart set fra et investeringsperspektiv, det vi taler om i dag, og nok også der hvor ændringerne er, hvor det er allersjovest. Det er ikke sagt, at man ikke godt kan få fin afkast i andre typer våbenproducenter, men det er det, der er fokus på her. Så lad os bare hoppe videre. Jamen, du kan måske tage den her. Det er lidt omkring vores forsvarstema, hvor det er jo mange af de aktier, der lige blev nævnt på det sidste slide. Dem har vi lagt op inde på Saxo Investor også. Jamen, jeg har markeret med grønt her de selskaber, som er steget rigtig meget på afkast, siden krigen startede i Ukraine. Og der tegner der sig jo bare et meget tydeligt billede, at det er primært de europæiske våbenproducenter, der virkelig der er rykket. Jeg synes, det taler meget sit tydelige sprog i forhold til de amerikanske. Så der er egentlig, man kan sige, der er ikke super meget underligt ved det, hvis man kigger på kolonnen helt til højre, den der hedder DIF to PT, det er altså Difference to Price Target, altså det vil sige, hvor meget kan aktien stige, hvis analytikernes kursmål hvis det holder. Jamen der kan man se her, at det er også primært nogle af de europæiske producenter, der stadig har et pænt upside. Men min holdning, og det kan vi måske komme ind på nu, Oscar, hvis vi bevæger os igennem nogle af de her individuelle aktier, at jeg synes faktisk, at analytikerestimaterne stadigvæk er sådan lige til den nedre side. Så hvis vi kigger på et af de selskaber, der virkelig har rykket så meget, så er det Rheinmetall, som er Tysklands ledende forsvarsselskab, som man kan tydeligt se her med estimaterne på omsætning. De ligger på den pæne side af 20% helt frem til 2025, og det er cirka også den overordnet vækst, der kommer til at være i forsvarsudgifterne i Europa i de næste 5-7 år. Analytikerne bliver ved med at sætte forventningerne op, estimaterne op, og også kursmålet. Og hvis man kan sige, Rheinmetall, det er sådan en forretning, som producerer både NATO-ammunition, altså granater og ammunition for maskinrifler osv.,
producerer rigtig mange mandskabsvogne, tanks, howitzers, artillerisystemer og sådan noget. Så Rheinmetall basalt set, Oscar, de sælger alt det, man bruger i den krig, vi har i Ukraine, som jo er blevet på grund af den teknologiudvikling, der har været med droner og sådan noget, så er det blevet utrolig svært at overraske fjenden, og derfor så er vi faktisk havnet lidt i sådan en første verdenskrigsagtig stillingskrig med en frontlinje, der ikke bevæger sig ret meget, og hvor der bare bliver sendt artilleri afsted i en utrolig høj, med en høj frekvens. Og det spiller ind i sådan en forretning som Rheinmetall. Ja, det er jo også det der, når lige viser den her, altså med hvis man tager en earnings per share, altså hvad tjener de på bunden per aktie, så ligger vi omkring 14 her for 23. Hvis jeg så lige sådan schusser mig frem til det, så er det vel en price earnings på 16, 17, 18 stykker på en virksomhed, der ligger og vokser over, forventet at vokse over 20% frem til, ja måske endda helt frem til 2030. Altså det er vel også, at selvom de har fået et rigtig stort skub op af mange af de her aktier, så er det vel ikke skræmmende sådan, helt objektivt set, på en værdiansættelse, når der ligger den her strukturelle vækst, som der gør. Ja, det er klart, det er nogle gode betragtninger. Jeg tror meget, at det er faktisk den her ESG-vinkel. Der er stadig mange private, der ikke synes, det er super fedt at eje aktier i våbenproducenter, og i og med pensionskasserne skal lave nogle forskellige krumspring og ændre i nogle ting, tror jeg, for at få åbnet deres mandater, så er det i hvert fald noget af det, der kan holde sådan en prissætning en lille smule tilbage på Rheinmetall. Der bliver også nævnt, hvorfor der ikke er nogen fra Sydkorea. Der er det måske vigtigt for os lige at pointere her, at vi tager udgangspunkt i europæiske våbenproducenter, men vi tager også udgangspunkt i selskaber, som man kan handle på Saxos egen platform. Og i den sammenhæng, der giver sydkoreanske producenter sådan set ikke rigtig nogen mening. Så det får jeg svar på det. Den næste aktie, hvis vi skal gå hurtigt videre, det er BAE Systems. Det her, det er måske nok en af de mest avancerede våbenproducenter, hvis ikke den mest avancerede våbenproducent, vi har i EU. Enormt veldiversificeret, hvilket man også kan se her af segmenteringstallene. Det er ligesom grafen i nederste højre hjørne. De har alt for raketsystemer. Det er også deres håndholdte raketsystemer, som ukrainerne benytter sig af i starten af krigen til at holde russiske tanks og fly tilbage. Så det her er en meget, meget interessant virksomhed, men det er ikke en virksomhed, som har heller ikke estimeret til at få det samme løft som Rheinmetall, men bestemt en spændende virksomhed, men en del af noget mere kompliceret militær setup. Så der er ingen tvivl om selvfølgelig, at EU's stigende militær udgifter selvfølgelig vil drøbe ned over BAE Systems, men det er måske noget, hvor man skal have lidt længere sigte, hvor her på en helt kort bane, der er der måske nogle andre våbenprocenter, der får virkelig det store løft. Nu er vi tilbage til Leonardo, som du nævnte. Nu, jeg var faktisk lidt inde og kigge på Leonardo, fordi det er jo et meget sjovt selskab. De leverer jo alt for helikopter og fly, og de er faktisk rigtig store på sådan noget elektroniske komponenter. Faktisk også noget så simpelt som kameraer. De har lige faktisk lavet en meget stor aftale med dansk forsvar, hvor man installerer nogle af Leonardos optik og kameraer på noget af vores militære isenkram og sådan noget. Og det er virkelig noget, de bruger rigtig meget til sådan noget overvågningssystemer, også kamera- og elektroniksystemer til droner og sådan nogle ting, så det er en lidt anden type virksomhed. Så kunne man sige, okay, hvis de er meget inde på droner, man kan sige, hvis man kigger på estimaterne her for Leonardo, hvorfor det så ikke steder mere, end det egentlig er. Og det er igen, mange af de ting, som Leonardo producerer her, det er ikke noget af det, der lige nu på den korte bane bliver konsumeret helt vildt af den ukrainske her. Så det tror jeg måske er det simple svar, men der er ikke nogen tvivl om, at det Leonardo har i portføljen spiller rigtig godt ind i et større NATO-budget i årene fremover. Man kan også sige, at krigen i Ukraine er også blevet døbt dronekrigen, så der er ingen tvivl om, at det også kan betale sig at kigge mod nogle af de selskaber, som udvikler droner. Og måske skal jeg nævne, der er faktisk et af de selskaber, vi ikke har nævnt, som faktisk er blevet nævnt i en Wall Street Journal-artikel her i dag, hvor man også snakker om det her med, at EU er bagud på produktion. Der er en engelsk, og det er faktisk et børsnoteret selskab, et engelsk selskab, der hedder Chemring Group, både børsnoteret i London og i New York. Så sikkert koden er CMG. Og det firma producerer de eksplosive materialer, man bruger til at producere NATO-granater og andet form for ammunition. Og de snakker om lige nu, at deres underleverandører, det vil sige så våbenproducenterne, de beder Chemring om at fordoble
mere end fordoble deres kapacitet i årene fremover. Og man kan sige, hvis nu sidder jeg lige og kigger på estimaterne her i min Bloomberg-terminal, altså der er altså kun forventet 7% vækst for sådan et selskab som Kimring, og den handler til altså valuation multipler, der er langt under det generelle marked, så det her er i hvert fald, det er i hvert fald en våbenproducent eller eksplosivmaterialer, som markedet ikke rigtig har fokus på. Så det er bare meget interessant, at de taler faktisk også, at et af udfordringerne i Europa er, Oscar, det har vi jo, kender vi jo fra corona, det er, at der er enormt store flaskehals. Der er mangel på de metaller, man bruger til at lave ammunition og mere avancerede granater i EU, og så er der faktisk også mangel på sådan forskellige plastikkomponenter, forskellige ringe, man bruger til at sammensætte de her forskellige granatsystemer og sådan noget. Så der, det er ikke, det kommer med masser af udfordringer, det her. Ja, men det er også derfor, det er vigtigt at understrege det der med, at det ikke bare noget, der bliver leveret lige her nu. Altså det er derfor, vi har set et ordentligt vækstskub op på mange af de her virksomheder her de sidste par år. Og det er det, vi så det også før, men som vi også kunne se på mange af NATO-landene, så er det her jo nogle mål, der skal indfries frem i 2030 og 2035. Det er ting, der tager tid. Men det vil også sige, at selvom der forhåbentlig kommer en eller anden form for deeskalering af konflikter rundt omkring i verden, så er der ligesom i hvert fald lige nu taget en politisk beslutning om, nu var det så tæt på, vi skal der op. Så derfor så de her vækstrater, som ligesom er blevet den nye normale for mange af de her virksomheder, sammenlignet med, hvor vi lå tidligere i 10'erne, hvis man kan sige sådan, i 2010'erne, så kommer den her tendens til at fortsætte på en anden måde, ligegyldigt hvordan det egentlig udvikler sig rundt omkring i verden. Saab har du også taget med, Peter. Jeg tror, de fleste ved jo godt, de producerer våben, men altså, man kender dem jo også fra bilerne rundt omkring, men altså, jeg så, at det var 90% af deres omsætning ligger faktisk inden for forsvarsindustrien, så det er jo nærmest ja, et 100% selskab der, ikke? Kan du sætte på den også? Ja, man kan sige, at Sverige og Saab er jo interessant i og med, at Sverige mangler stadig at få en godkendelse. Nu har Stoltenberg jo sagt på NATO's topmøde i dag, at man forventer, at meget snart, at Sverige bliver følger trop med Finland og bliver ligesom ratificeret 100% og bliver indlemmet i NATO, og det vil jo åbne nogle kolossale muligheder, tror jeg, på sigt for Sverige. Ikke at de ikke har kunnet sælge til NATO-lande, men det betyder bare en tættere integration, og man kan sige, at Saab er jo meget kendt for deres Gripen, deres militærfly eller jetfighters. De har også en masse, de er faktisk størst, som man også kan se på det her breakdown af deres forskellige divisioner, de er faktisk størst på overvågningssystemer, der er de rigtig meget af. Det kan man faktisk også se på det der ene lille billede, der jeg satte ind, Airborne Civilians. Så det gør de så rigtig meget. Jeg kan også se på forventningerne her, at du har faktisk nogle højere forventninger til Saabs resultater, end man har indbygget i nogle af både BAE Systems og Leonardo. Så Saab ligner også en virksomhed, som drager fordele af det, der sker i øjeblikket. Så er der også en, der spørger os faktisk, det må måske bare lige hurtigt svare på, Oscar. Mm. Kan man skelne mellem offensiv og defensiv våben i vores fokusaktier? Jeg tror, at det er nok inden for graden af fine detaljer, som kræver, at man nok sætter sig ned og virkelig laver sit forarbejde, det sidste forarbejde selv som investor. Altså, vi kan i hvert fald eksponere de selskaber, som har noget eksponering til forsvarsindustrien, men hvis man er meget bekymret for, hvad for en type forsvarsselskab, man får ned på det følgende, så er det nok der, hvor man bør gå på selskabets egen hjemmeside og få en idé om, hvad det egentlig er, man køber ind i. Ja, og jeg vil sige, selv der er det meget svært at gennemskue. Altså nu har jeg også været igennem mange af de her virksomheder. Det er jo ligesom, vi kalder det forsvar, defense. Der er ikke nogen, der siger militær eller weapons. Altså der er en generel retorik for, at alle selvfølgelig gerne vil være forsvarsvirksomheder. Men jeg tror lige meget, hvad for en af dem du tager, så er det jo en blanding af en jetjager eller et missilsystem, eller hvad det nu kan være, det kan bruges på både forsvarshenseende og som angrebsvåben. Så jeg synes heller ikke, det er i hvert fald en konklusion, jeg har haft meget svært ved at lave selv, men det er rigtig nok, som siger Peter, men så må man selv gå ind og prøve at se, om man kan tyde det inde på, hvad er det for nogle produkter, de producerer, og kigge regnskaberne igennem, hvordan er omsætningen splittet så på de forskellige typer af våben. Men det er virkelig en ting, der er kodet meget sammen. Men det var det ene. Det andet, jeg synes, vi også skulle vende, fordi det hænger meget sammen med defense også, hvis man dykker ned i det, det er cybersikkerhed. Man kan også se, at mange af de her virksomheder, der faktisk er inden for
for forsvar og defense, men de har også cybersikkerhedsdivisioner indenunder sig. Så det er også begyndt at blive blandet en lille smule sammen med krigsførelse, alt hvad der hedder cyberangreb, og hvordan det også kan bruges i kombination med alle mulige andre ting. Og det er jo det her, at inden for vores temaer, som vi har inde på investeringsplatformen, der er cybersecurity det næst bedst performende tema i år. Vi har semiconductors øverst med Nvidia og alle de andre, der har kørt meget på den her AI, men det er bare stadigvæk bekræftet, ligesom, at hele det her cybersikkerhed, det er altså noget, der sker. Man hører mere og mere om angreb, både militær henseende mellem stater, men også mellem virksomheder. Så derfor synes vi også, at det går en lille smule hånd i hånd med den moderne forsvarssnak og krigsførelse. Og det er lige lidt for at bekræfte med nogle tal. Det var en rapport, der lavede den her Information Systems Audit and Control Associations. Det er sådan en bred undersøgelse, hvor der er blevet spurgt mange af de her sikkerhedschefer for virksomheder, mest i USA, men rundt omkring i verden. Hvad forventer I de næste 12 måneder? Kommer der flere angreb, færre angreb? Og der kan man se, at de her forskellige kolonner, de viser ligesom udviklingen fra besvarelsen i 19 og frem til 23. Og der er det cirka halvdelen af de her sikkerhedschefer, der siger hvert år, der kommer flere angreb. Så det, der er også nogen, der siger, at det er det samme, og så er der nogle få, der siger, at de ser lidt færre. Men det siger noget om, at det er et problem, der kommer forventet flere cyberangreb hvert år, og det er ikke noget, der bliver bedre. Det kan godt være, at vi kan blive bedre til at forsvare os mod nogle af dem, men det er ligesom en trussel, både for virksomheder og for stater, der har været høj længe, og den fortsætter med at være lige så høj. Så det er i hvert fald ikke et pres, der sådan er aftagende på angrebssiden lige i øjeblikket. Og det taler jo også for, at jamen, de her cybersecurity-selskaber, der er rundt omkring i verden, de har rigeligt at lave, fordi det er ikke desværre en tendens, der ser ud til at ændre sig lige forløbig. Det samme, hvis man kigger... Eller ja, nu rydder jeg lige rundt i statistikken. Den her, den viste, hvordan budgetterne forventedes at blive. Så det var cirka halvdelen, der forventede at bruge flere penge næste år på cybersecurity. Den her, den forklarer antallet af angreb, og det er jo, som man siger, den ene hedder 50%, den hedder nok nærmere 55% af folk, der siger, der kommer flere angreb, men de går lidt hånd i hånd. Virksomhederne sætter budgetterne op, samtidig med forventningen i antal angreb også stadig er stigende. Hvis man også kigger på, hvad koster det her for samfundet, det er også noget, der sådan er lidt arbitrært. Det er svært at få et klart svar på, hvad er egentlig skaden på de her cyberangreb, fordi der er selvfølgelig nogle direkte omkostninger ved virksomheder, der bliver lukket ned, der er tabt arbejdsfortjeneste, hvis man kan sige, sådan på forskellige virksomheder, der er ekstra investeringsomkostninger og alt muligt andet. Så det er lidt forskelligt at få et klart svar på, jamen, hvor meget kommer det her egentlig til at koste samfundet over tid, men sådan over en bred kamp, der er de forskellige rapporter ret enige om med, at det her, det er et stigende problem, også sådan jeg vil sige, et accelererende stigende problem er omkostningen. Det her, det er i altså billioner dollars, altså i 1.000 milliarder dollars i samlet omkostninger for verden. Altså, jeg vil sige, det er ikke, fordi man skal lægge sådan fuldstændig op af de her tal og sige, så er det 20.000 milliarder dollars i 2026. Man skal mere kigge på tendensen og sige, vi ved ikke, hvor stort beløb det egentlig bliver i skadesomkostninger, men problemet er accelererende, og derfor så vil det også kunne betale sig for virksomheder og for stater og investere mere og mere i en sikker, et sikker cybernet og cybersecurity. Den her synes jeg også var lidt sjov, den er fra CrowdStrike, som er en af de, jeg ved ikke om det er den største, Peter, men i hvert fald en top 5 spiller inden for cybersikkerhed globalt. De lavede en rapport omkring forskellige angreb rundt omkring i verden, hvor de netop tog den her Rusland-Ukraine-krig og sagde, jamen, cyberangreb er også en del af krigsførelsen, og der viste de meget klart, hvor de har de her forskellige typer af cyberangreb. Der er Intel, det er jo meget sådan med spionage, information operations, det at gå ind og prøve at kigge på sådan de lidt mere operative ting, statsligt, hvad sker der der, og så de her destructive angreb, som ligesom ligger infrastrukturen ned. Og der kan man se meget tydeligt, at lige inden invasionen af Ukraine, der skete der ekstremt mange angreb, både rent spionagemæssigt angreb på de operationelle setups i Ukraine, og også sådan de lidt mere civile statslige funktioner. Og det bekræfter bare, hvordan det hele flyder sammen. Cybersecurity, det
kan selvfølgelig ramme enkelte virksomheder, hvor det handler meget om økonomisk vinding, afpres penge, lave rav i den, hvis man kan sige sådan. Men det er virkelig også en del af den moderne krigsførelse, at internet og IT-systemer og alt det her selvfølgelig også skal beskyttes, fordi man meget tydeligt kan se, at det er noget, der bliver brugt i sådan den moderne krigsførsel. Og så lidt omkring forbruget, hvor stort det her marked er. Det er ret svært også at finde et klart beløb på det her, fordi det er et marked, der vokser meget. Det er meget svært. Der er flere, der nævner det her med, at virksomheder bruger først rigtig pengene, når de er blevet angrebet. Så derfor er det også meget svært sådan at forudse, fordi cybersecurity kan ligesom være et eller andet post, hvor man siger, at vi har en eller anden præventiv budget, vi bruger for at holde os sikre, men når først man bliver angrebet, så har man ikke noget problem med at gøre det 10 gange større, fordi skaden kan være så stort, som vi også viste på det tidligere slide. Så det er lidt svært at sige. McKinsey, der er billedet til højre, de siger her 2021, jamen der var det omkring 150 milliarder dollar i forbrug. Der er nogle andre, der siger 260 milliarder dollar i forbrug. Det er nok lidt, hvordan man ser på det, men trenden er den samme. Lidt ligesom at skaden er forventet at blive større, jamen så budgetterne og forbruget også sat til at stige over de næste mange år. Og man kan se, den her, det er jo det, der gør det endnu mere komplekst, når McKinsey ligesom deler det ud på alle de her forskellige typer af cybersikkerhed. Altså der er både databeskyttelse, der er din compliance, der er e-mail, der er din cloud, hvor du har dine ting liggende, der er Internet of Things, du ved, kan man hacke sig ind igennem en printer, der ikke er sikret ordentligt. Der er rigtig mange ting, der skal sikres, og der er det bare et marked, som overhovedet ikke er mættet endnu, og også et sted, hvor vi også strukturelt nok kommer til at se nogle rigtig store stigninger på, hvor mange penge, der bliver brugt på det her, både fra virksomhedens side, men også fra militærets og fra staternes side. Der har vi selvfølgelig også et tema liggende inde på platformen. Link her, I kan også downloade præsentationen og finde linket der, hvor der både er nogle ETF'er, og der også er nogle enkelte aktier inden for det her. Men jeg ved ikke, Peter, på aktiedelen, har du sådan nogle lidt flere tanker omkring den her tendens, og hvad der ligesom sker inden for det her? Ja, altså man kan sige, nu nævnte du CrowdStrike, og de er den femte største cybersecurity-selskab i verden. Hvis vi skal tage dem bare lige hurtigt, så er den største på omsætning i verden er Palo Alto Networks. Så har vi Fortinet, dem der hedder Splunk, og både Splunk og CrowdStrike, som er henholdsvis nummer 3 og 5 på omsætning, de rapporterer begge to i dag, når markedet er lukket. Og så har vi Gen Digital, de er nummer 4. På 6. pladsen, der har vi Checkpoint, så kommer Okta, Zscaler og Cloudflare og Elastic, som måske nogen kender her i Europa. Men så får man sådan ligesom ret hurtigt en meget, meget, meget lang hale. Jeg tror, det er meget vigtigt at holde sig for øje, at det, der gør cybersecurity-industrien ekstremt interessant, det er, at det er et nyt form for operativ styresystem, eller understøtter operativ styresystemer for mange virksomheder i den digitale tidsalder. Så vi er vant til at tænke på operativ styresystemer som Microsoft. Det er noget, vi skal have, hvis vi gerne vil have en computer, og det skal man jo have i de her tider. Det kan man jo ikke rigtig komme udenom. Og på samme måde tror jeg også, det er gået op for alle selskaber. Du kan ikke drive hverken en stat eller et selskab, hvis ikke du er beskyttet mod de her cybersecurity trusler. Så derfor så er cybersecurity, vil det være en interessant industri, fordi den kommer til at have høj vækst. Den kommer til at være mindre cyklisk end verdensøkonomien eller en økonomi generelt, fordi det er noget, du ikke bare kan sige, jeg vil spare nogle penge, så jeg dropper min cybersecurity. Jeg tror, alle er enige om, at dem, der bliver angrebet, deres systemer er lukket ned i længere tid. Det er i hvert fald alle de rapporter antyder. Så det vil sige, at omkostningerne er stigende over tid, fordi angrebene bliver mere sofistikeret og varer længere tid. Og man er eksponeret længere tid, hvis først de bryder igennem ens IT-sikkerhed. Så det her med, at den er eller har en lav eksponering til økonomien, altså den cykliske del af økonomien, høje vækstrater, er to interessante ting. Og så den tredje ting er, at fordi branchen er så fragmenteret, og kompleksiteten kun vil stige i årene fremover, så er det en interessant industri, fordi det betyder, at der kommer til at være rigtig mange opkøb og en kraftig konsolidering. Og man kan sige, at investeringstese på IT-sikkerhedsindustrien er, at jeg tror på, at der kommer til at være 4-5 primære spillere i fremtiden, som kommer til at dominere industrien og kommer til at være voldsomt profitable. Så det er mere at sætte sig ned og tænke over, hvem det er, og eventuelt også, hvem kunne måske kan blive opkøbt. Det er ikke alle spillerne, der står
lige skarpt i den store bølge, der er lige nu, hvor at man før tiden har været meget fokuseret på IT-sikkerhed, meget på, sådan, på server- og router-niveau, og nu er der kommet en masse cloud-platforme. Sikkerhedsbilledet ændrer sig, der er kommet mange flere kanaler også ind i virksomhederne gennem digitalisering, hvor man kan blive angrebet. Så det er bare blevet voldsomt mere kompliceret, og der sker ligesom en bevægelse i den måde, man laver IT-sikkerhedsydelser i dag, end man bare gjorde for 10 år siden. Så det er sådan noget af de ting, man skal holde sig for øje. Ja, og så lige sådan for at konkludere, inden vi tager nogle enkelte spørgsmål, så vil jeg sige, der på forsvar, som vi også gennemgik, så er vi allerede på det højeste globale forbrug inden for forsvarsbudgetter siden den kolde krig. Den ser ud til at fortsætte, den accelererer faktisk i øjeblikket. Trenden er opadgående på de forskellige forsvarsbudgetter, og mange af NATO-landene er bagefter, og det er jo især de europæiske NATO-lande, hvor der skal ske noget. Så det er dem, der sætter deres budgetter mest op, og det er også derfor, vi uden selvfølgelig at anbefale noget, det som vi startede med at sige, det kan vi ikke gøre, men det er der, hvor at vi ser det største skift i omsætningen, og det er også der, vi strukturelt de næste 10 år nok også kommer til at se den største relativ forbedring i omsætning hos de europæiske forsvarsvirksomheder. Og så det her som med Rusland som våben eksportør generelt globalt er nedadgående, både fordi de bruger deres materiel selv, men også fordi nogen måske ikke har lyst til at købe deres våben. Både af etiske grunde for ikke at støtte deres krig, men det kan også være, at man er blevet overrasket over kvaliteten, som vi også talte om, Peter, at de måske ikke helt har vist sig lige så gode, som meget af det, vi ser NATO-landene har. Så det vil også give en medvind til de vestlige forsvarsproducenter, at du ser en så stor spiller som Rusland, som den har været, især til lande som Kina, Indien, Egypten osv., at der vil være nogle nye, der tager over den del af omsætningen. Så det her på cybersikkerhed, det er en del af krigsførelsen nu. Det er både virksomheder, men det er også mellem stater, og det er en direkte del af frontlinjen, så man kan sige det sådan en måde, man bruger det på. Virksomheder ser øget antal cyberangreb, de øger også deres budgetter, og markedet er simpelthen ikke mættet endnu overhovedet, så der kommer også til at ligge en form for strukturel vækst i takt med, at den her trussel bliver større og større. Det har den allerede vist sig at være de sidste par år, men det er ikke et pres, der ventes sådan at blive mindre lige forløbig. Og så synes jeg, det her med moral og etik, det er egentlig ikke, fordi vi har fået så mange spørgsmål, som jeg havde troet på det. Jeg troede næsten, at vi ville blive væltet her, Peter, men altså, jeg synes også, det er selvfølgelig er nogle overvejelser, man skal gøre, så cybersecurity er måske ikke så svær med moral og etik, men det her med, jamen, køber man sig ind i virksomheder, der bliver brugt til angreb eller til forsvar, det er en skillelinje, som jeg ikke tror, man kan lave, selvom alle mener, de er forsvarsvirksomheder, så er det et gråt billede, man får, når man kigger på tværs af det. Så det er jo noget, man ligesom må gøre op med sig selv, om det er noget, man ser som etisk korrekt eller forkert. Fordi vi må bare erkende, at der ligesom fra politisk side er taget en beslutning om nogle budgetter, der også skal forøges. Og det er på tværs af alle europæiske lande, det er på tværs af NATO. Så derfor så kommer det nok til at ske, hvorvidt man ved det eller ej, men om det er moralt forkert at købe mange våben ind som stat, eller det er et sikkerhedsnet for at sørge for, at vi ikke får yderligere krig. Det handler jo om øjnene, der ser der. Der er mange, der spørger ind om ETF'er på forsvar. Og vi har i hvert fald lagt nogen ind på cybersikkerhed, men jeg ved, kender du nogen på forsvar direkte, Peter? Ellers så må vi lige vende tilbage med dem. Altså, hvis man er inde i sin platform og søger på defense og skriver usage, så får man ret hurtigt den, der hedder Future of Defense, og tickerkoden på i hvert fald børsen i Milano er NATO, så det er i hvert fald let at huske. Og der finder man en bred kurv af selskaber i, og der er det jo så rigtig nok, som det også bliver spurgt, hvordan kan det være, at man at i mange af de der forsvars-ETF'er også får en masse af de her aerospace-selskaber, som leverer komponenter, serviceydelser og maskinel til rumfartsindustrien. Jamen, det korte svar er, at man kan sige, det er jo både en fordel og en ulempe ved de her ETF'er. Man kan sige, at hele ideen med ETF'erne er jo, at du, altså der er nogle, det, der hedder nogle spredningskrav. Der skal minimum være 20 aktier i en ETF, så man kan sige, det, der er udfordringen med tematisk investering i ETF'erne, det er, at du ofte fra et ETF-perspektiv bliver tvunget til at lave en ETF
med et temanavn, hvor du smider 20 selskaber ind i, men hvor det ikke er alle 20 selskaber, der giver lige meget mening. Og det er en af de udfordringer, man også har med det her tema. Det er, at der ofte ryger noget snavs med, som måske ikke giver så meget mening. Så man kan sige, ja, man kan godt finde ETF'er, men kig ned i den ETF og se, hvad der rent faktisk ligger dernede. Fordi rigtig mange af dem har også en meget stor overvægt af amerikanske militærselskaber, som vi har gennemgået i dag. Det er måske ikke ligefrem der, væksten kommer fra. Så man kan sige, at forsvarstemaet er måske et af de temaer, hvor man med fordel kan måske overveje at selektere en lille smule mere på enkelt aktieniveau. Men hvis man så tager cybersecurity som et alternativ, der kan man sige, lige nu er der en teknologisk udvikling, som gør, at det måske kan være lidt svært at vurdere 100%, hvem egentlig bliver den langsigtede industrivinder. Men når man er rigtig godt ind i tingene, så kunne det godt der være, i hvert fald være en fordel at investere i en cybersecurity ETF. Og der er i hvert fald mere end rigeligt 20 selskaber, som giver den her eksponering, synes jeg, eller god eksponering til cybersecurity. Så der behøver man måske ikke at være så selektiv, medmindre man føler, at der er noget specifikt inden for cybersecurity, man bedre kan lide end noget andet. Så det tror jeg sådan, at det halvlange svar på det spørgsmål. Men Peter, jeg tror, vi slutter for i dag. Vi er gået igen lidt over tid, men det er jo dejligt, når vi taler om alle de her ting. Men altså, hvis man har lyst til at gense det igen, man kan jo downloade slidesene. Jeg kommer til at lægge det her webinar op på vores platform, også optaget i løbet af de næste 24 timer, forhåbentlig, når jeg har det. Der skal nok også linke ind til de her to temaer. Og hvis vi så falder over nogle ETF'er, vi synes er interessante for jer at kigge nærmere på, så skal vi nok også lige linke dem inde i artiklen, I kan finde derinde på Saxo Invest eller Saxo Trader Go, så kan I kigge videre derfra. Men det tror jeg var det hele. Tak fordi I lyttede med, og vi ses en anden god gang. Mange tak.